Ja, den båd, vi ombord i her nu, det er en båd, som er specielt designet og indrettet til det, der hedder Daughtercraft. Det er en båd, som man bruger som et datterfartøj af et stort moderskib, i det her tilfælde et 88 meter stort et skib i en kategori, man kalder SOV, Service Operation Vessel. Det er et skib, der ligger ude i en vindmøllepark, og hvor teknikerne de sådan set bor ombord på i 30 dage ad gangen. De bor på det her store moderskib, og så sætter man 8 mand ind i den her båd og deres værktøj, og så søsætter man den ud over siden i sådan et single point lifting system, hvor man bare med et enkelt krog løfter den her båd ned i vandet og glider afsted, distribuerer medarbejderne via den her transferplatform, I ser ud i stævnen. De går ombord på vindmøllerne, og man sejler videre med de næste om eftermiddagen, så henter man dem igen og sejler dem hjem på moderskibet, hvor de bor. Og det er sådan set hele formålet med den her båd og den konstruktion her.